Jeg vil opstarte en ny tøjbutik, som skal ligge i hjertet af Aarhus, nemlig Bruuns Galleri. Butikken skal være en form for outletbutik, som primært sælger lækre mærkevarer til lave priser. Hele konceptet er her, at jeg skal lave en masse aftaler med nogle leverandører inden for de forskellige tøjmærker. Her skal jeg så lave aftaler med dem, som jeg kan købe deres sidste års kollektioner til en lavere pris, end de har solgt dem til, og indtil de selv har købt dem ind til. Når der er gået et helt år, og butikken ikke er kommet af med deres varepartier, kan det være svært for dem at komme af med dem, og i det værste tilfælde, så tager de bare en masse lagerplads, og så er det ikke plads til deres nye tøj. Så formålet med min butik er altså, at jeg vil købe andre virksomheders sidste års kollektioner til en lav pris, og derefter vil jeg stadig sælge tøjet til mine kunder til en lav pris, men selvfølgelig stadig, sådan så jeg kan tjene på det. Jeg har valgt, at butikken skal ligge midt i Aarhus, fordi vi faktisk ikke har noget lignende i omegn. Der er et outlet ude i Tilst, men som kun handler med ukendte mærker, og derfor kan vi stadig skille os ud på markedet. Jeg fik den her idé om den her virksomhed, fordi jeg har hørt om noget lignende et sted nede i Tyskland. Jeg synes, det lød som en fed idé, og derfor har jeg valgt at bygge videre på netop det her.